Ja, og her der får I en instruktion, hvordan man monterer eller starter en infusion med en Vægt Nordic infusionspumpe. Det første man gør, det er at åbne infusionspumpen. Man trykker på den her lille knap, den vipper ud. Man sætter sin infusionsslange ind. Det gør man sådan her. Da man åbner den her knap, sætter slangen enkelt ind, lukker igen med den her, og så trykker den ind. Den vil selv gribe fat og lukke. Efterfølgende vælger man, hvilket infusionssæt man bruger. Vi bruger selvfølgelig et Vægt Nordic infusionssæt. Så taster man man taster mængden per time, man ønsker at give infusion, og det er måske 150 ml. Og man giver i alt, der vil man give 450 ml. Sådan. Og så siger man, at det vil tage 3 timer, ikke også? Og så starter man den. Skal de åbne? Start infusion, ja. Åbner infusionssættet. Og nu kører den. Så enkelt gøres det.